er det tirsdag aften, og det er den store grillaften. Og John og Knut sørger for, at vi får noget at spise. Og alle de svenske gymnaster er kommet på besøg. Så spiser vi her, og vi er her omkring. Vi vil ikke have til at løbe rundt her i starten, så vi sidder her fælles og spiser og blander sig og spørger ind til hinanden. Og der står juice. Ja. Juice og vand herovre til alle børnene og de unge. Hvad vil de voksne? Ja, det står også igen, Lars. Skal vi lige have? Det står oppe i frysen. Er I klar til at spise? Vældig lidt. Er I sultne? Hey! Kønge! Og så mit knæ. Er I hungrige? Er I sultne? Så kommer det simpelthen ret tid. Så går I hen. Jeg havde lige spurgt, hvorfor må jeg så ikke? Lydolf, din mongol. Lydolf, jeg havde lige spurgt. Drenge og piger, jeg har spørgsmål. Er I mere fuld? Er I det? Vi skal få et par pølser lige, så kan vi selv se pølser. Så går det ikke bare hurtigt, Karoline? Kan du se min lille søn? Jeg kan ikke se, fordi jeg Nå, han er med. Du har aldrig nogensinde have lyst til. Hey, drenge. Jørgen står med. Hvis ikke, at der er en masse, der har gjort et stort stykke arbejde for, at vi kommer herop til Vesterås. Og det er der nogle personer, som har arbejdet hårdt for.
Og dem skal vi lige se heroppe, for vi har en lille passant, en lille gave fra Randers med til, så vi går derned til det. Og den allerførste, vi skal lige heroppe, det er jo Helene. Så Helene er her. Og Helene og jeg, vi har mailet sammen. Og der var et tidspunkt, der snakkede jeg også lige lidt i telefon. Men det gik ikke så bra. Jeg snakkede en masse, men jeg troede ikke så meget. Lars, det er du god til. Men det er lidt vigtigt, at I ved, også Vestås og også Randers, at Helene har gjort et stort stykke arbejde for os heroppe. Og der har vi en lille ting her. Det her, det er det, der hedder rigtig øl fra Randers Bryghus. Der er så nogle forskellige øl her. Og så er der sådan nogle små glas, man kan drikke juice i den. Eller noget andet med i vores forenings logo. Så har vi jo Anders. Plus. Anders heroppe. Anders. Og vi skal Sofie. Hvor er Sofie hen? Sofie. Og Karina og Maria. Og de skal også have en ros, fordi at I også vil være med til at se os over. Og planlægge træning og opvisning og gå med fane og alt det her i sidste år. Og vi har nyt jo også vores tur til Østerholme. Og det der var rigtig bra, tøsser. Det var det her spontane noget, der opstår, når vi også lige tager til Østerholmen og laver en lille opvisning dernede. Og den her dans her, jeg kan mærke den her dans, den tror jeg ikke, den slipper vi ikke lige så længe, så den tror jeg, den kommer til at køre i Randers rigtig langt. Her har vi også nytøj, for nu lige og så håber vi jo for Randers. For Randers Gymnastisk Forening vil vi jo rigtig gerne